Hvorfor er du her i dag? Jamen, det er fordi, at det er fordi, at vi fik mig og Lisa en piskestang i julegave. Okay. Hver især. Og så, ja, så foreslog mor, at vi nok skulle lære at bruge dem. Ja. Ja. Okay, så det er det, du er her for i dag, for at lære at fiske? Ja. Ja. Har du lært noget allerede? Ja. Ja. Sådan, hvordan man kaster ud og sådan noget. Jeg har lært, sådan, hvordan man kaster ud og... Ja. Ja, og lidt om fiskene og sådan noget. Okay, ja. Så, ja. Ja. Så du er klar næste gang også? Ja, det er godt. Jeg glæder mig. Altid også. Elita, hvad synes du om at fisk? Det er sjovt og hyggeligt, og man kan snakke med de andre, og hvis det er, at man fanger en fisk, så siger man jubi! Har du fanget noget? Nej, ikke endnu. Nej, men okay. Jeg har set, at nogle andre har fanget lidt. Ja, ja. Så okay. Så du vil godt komme igen næste gang? Ja.